Du lytter til podcasten Vaccine Curious. Coronapandemien har stillet skarp på, hvad vi egentlig ved om vacciner. Og hvad en nål i skulderen betyder for den enkelte, for samfundet og for forskningen. Spørgsmålene stilles af din vært, professor i global sundhed ved Syddansk Universitet, Christine Stapelbind. Velkommen til Vaccine Curious. anne Sofie Allop, jurist, hmm. <laughs> journalist og forfatter og en, som jeg tror de fleste danskere kender fra debatten på de sociale medier og også diverse aviser og på det seneste også fra debatten omkring vacciner og øh, mistænkte bivirkninger efter vaccination med COVID-19-vaccinen. Mm. Du, øh, <laughs> du har ikke lagt, hej. Du har ikke lagt skul på i de indlæg, øh, der er det fremgået, at du har en pårørende, som har fået nyopstået sygdom efter COVID-19-vaccinationen, mm. ja. og det har selvfølgelig været med til at forme også din, dit indtryk af hele den her situation, og, øh, hvad, og, og, og det har givet dig en masse viden om, hvad det betyder at stå med sådan en nyopstået sygdom, øh, som det er i dag. Ja. Øhm, så vi skal snakke lidt om dine pårørende, og hvad der bare der er sket med vedkommende, mm. men specielt også meget, hvad der skete og ikke skete fra læger og myndigheders side. Ja. Allerførst så vil jeg gerne starte med at spørge dig, hvordan du egentlig generelt har det med vacciner. Jeg ja, har det sådan set fint, altså jeg, jeg har boet i Afrika og i Asien, så jeg er, jo, jeg er selv blevet øh, vaccineret for alt muligt, altså rabies og alt mulige andre ting. Øhm, og mine børn er også øh, vaccineret. Øhm, og det samme Børne, børnevaccinationsprogrammet, øh, når de boede i, i Spanien, så det har været lidt, lidt anderledes, ikke? der får de nogle lidt andre vacciner. Øhm, men vi har også i familien... Øh, altså sådan allergier øh, som som gør at jeg har en et, et næse for eksempel som som reagerede voldsomt og fik en uh, aluminiumsallergi øh, af, af børnevaccinationsprogrammet Så, altså det er ikke sådan at jeg er naiv kan man sige altså jeg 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 ved godt at der er øh, nogle få øh, som reagerer øh, voldsomt på de her vacciner hvordan er det med din din der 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 er blevet nyopstået sygdomme øh, Jamen, øh... Det skete jo sådan, og grunden til, at jeg ikke ligesom, identificerer, hvem det er, det er jo fordi, at jeg, jeg er jo vant til at tage en hel masse øh, øh, røg og forskellige konfrontationer på de sociale medier. Men altså jeg vil helst øh, skærme vedkommende øh, for det. Øh, men jeg synes at det er vigtigt, både fordi vi som familie har været igennem det her, øh, men ja, jeg ved jo, at øh, vi er jo ikke alene. Uh, det her, der er jo mange, uh, som uh, har lidt, uh, det kan være kortvarigt, uh, to, tre, fire uger, to måneder, fire, fem må måneder. Altså, det kan også være langvarigt, sådan mere systemiske ting. Uh, men altså, ja, det der, det der skete uh, kort uh, efter det uh, første stik. Uh, ja, lige allerførst, jeg skal bare lige afklare, ja, din, din ja. pårørende har da også gik ned for at lade sig vaccinere, havde uh. ikke nogen på forhånd til mistanke til, at der ville nej, ske Nej, Nej, altså, og det, der er, man kan sige, vi, vi har jo alle sammen, uanset hvor meget vi er vaccineret, så har vi jo alle sammen, eller hvor lidt, øh, været udsat for et ekstremt pres. Øh, og, og jeg tror, de fleste i en arbejdssituation, øh, på en arbejdsplads, øh, har måttet, ligesom, øh, altså mange har nok øh, sagt, at det her det, det, er jo en væsentlig forudsætning for, at jeg kan passe mit arbejde. Sådan, altså at øh... blive covid-19-vaccineret. Ja. ja. Øhm, og øh, ja, og, og øh, eftersom øh, jeg tror også, de færreste egentlig har tænkt, at, at det kunne være en, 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 en øh, risikoforbundet øh, ting at blive vaccineret. om. men øh, det, der skete, Øh, uden at gå for meget ind i vedkommenspersonlige forhold så øh, opstod der øh, få dage efter en man siger en lidt øh, mærkelig fornemmelse ind i hovedet øh, og så øh, få dage efter det er altså en stærk svimmelhed øh, som øh, har er varet ved øh, siden og det er, altså det er snart et år. Hmm. Øhm, og så altså, det har manifesteret sig ved øh, ekstrem øh, svaghed, altså øh, udmattethed, øh, stærke hovedpiner og svimmelhed. Øh, så meget som man, altså, øh, jeg tror mange beskriver det som nu, nu har vi jo øh, talt med andre, som også lider af det samme. Øh, mange beskriver det som om man står på en trampolin øh, hele tiden. Okay, ja. ja. Øhm, og, øh, øh, og det er jo selvfølgelig, altså, øh, der er dage, der bedre end andre, øh, men det er jo en kæmpe øh, mæssigt, øh, sige, helbredsmæssigt øh, nedslag, ikke? Hvordan kan vedkommende passe sit arbejde? Jamen, og... Og... vedkommende har været sygemeldt øh, i 10 måneder, ikke? Ja. Men øh, vi forhåber, at, øh, at, der, der, altså, at det snart bliver bedre og så videre. Så altså, der er også øh, øh, der er lys øh, for enden af tunnelen, altså øh, stille og roligt. Men, men det, noget af det, og, altså jeg tror egentlig, øh, det for hele familien her, er det jo en, en kæmpemæssig kæmpe øh, mæssig, smertefuld ting øh, at være øh, ramt øh, af noget, som øh, er nyt, øh, som lærer. Øh, ikke aner, hvad de skal stille op med, øh, hvor der ikke er nogen behandlingsmuligheder, øh, hvor at øh, sundhedsmyndighederne aktivt, det er min opfattelse, aktivt forsøger at ligesom, øh, øh, baktalisere, nedtale, ignorere øh, øh, eksistensen af, af de her mennesker. Ikke? Øh, og, øh, øh, og så have den her uvidshed, der hedder, altså får man nogensinde sit helbred igen, Øh, bliver man øh, ligesom man var før? Eller er det her faktisk øh, et syndrom eller en tilstand, som kan, altså som, som permanent vil svække en? Øh, og hvor mange år vil det tage? Altså, øh, og hvor mange år tager det af, af, af øh, livsudsigter og alle de der ting? Og jeg vil sige, min, øh, min familiemedlem og øh, alle andre, der er ramt af det her, som jeg har øh, haft kontakt med, altså det er jo denne her de står mellem øh, anti antivax, som på den ene side siger, at I er også nogle idioter, jeg lavede jer ja, vaccinere. Og så et system, som siger, ja, der findes jo ikke, vi har jo ikke observeret langvarige bivirkninger. Det findes jo ikke. Så altså, og i, den, øh, i, i den der systemiske gaslighting fra begge sider, der er det altså ikke særlig rart at være. Og når du oven i købet er ekstremt syg, jamen, så synes jeg bare, altså jeg er simpelthen så rystet over, at vi som samfund smider folk under bussen på den måde. Så, så helt konkret, på, på, på din pårørende for din pårørendes velkomst så så har lærerne ikke kunne stille noget op øh, hvad, hvad der sker nej men ved, altså ja. lægerne kan jo ikke øh, det, det som jeg er jo ikke jo Kristine <laughs> så jeg er jo, jeg jeg er ikke jeg er ikke læge mm. det som jeg har læst mig frem til at man regner med der foregår med de her patienter det, det her det er jo ikke hjertemuskelbetændelse eller en blodprop det, det her det er jo et andet, man siger, det er en, en længere vej øh, svækkelse. Øhm, og man regner med, at de læger, jeg har, professorer andre, jeg har kontakt med, at det her det er en immunreaktion eller en autoimmunreaktion. Og det ligner, måske er det det samme, som senfølger. Altså de her rigtig svære Efter senfølger. Efter covid-19-infektion. Ja. Ja. Øhm, og det vil jo ikke være underligt, eftersom mRNA-vaccinerne jo producerer, kan man sige, samme reaktion i kroppen øh, som en infektion. Øhm, og øh, lægerne, øh, det her det er en ny virus virussygdom, øh, og vi har en øh, ny vaccine, og også, også en ret, ret ny vaccinteknologi. Og der er... Øh, Altså, der, jeg forestiller mig ikke, at man får en, en, en særlig godt indblik øh, de første lange stykke tid, måske overvis øh, før man egentlig har et, et overblik over præcis, øh, hvad de her mennesker fejler. Og jeg tror slet ikke, det kommer fra Danmark. Mm. Altså, jeg vil sige, den forskning, der, øh, som jeg har læst indtil videre i det her, det kommer fra udlandet. Ikke? Så lærerne har ikke kunnet stille noget op? Har de... Har de... Har den pårørende fået behandling i det her forløb? Øh, øh, nej, altså fordi det er jo... Øh, altså det, der har jo været en masse udredning. Vi har også selv øh, lagt en masse penge på bordet øh, til øh, privatudredning, øh, scanning og andre ting. Øh, og, øh, og, og altså neurologiske afdelinger og andre øh, Læger er ret magtesløse. Og det eneste, de sådan set peger på, det er, at tiden, altså så kan man smertebehandle eller et eller andet, men, men altså tiden ligesom kan måske klare det. Ikke? Har lægerne sagt, at det her det skyldes vaccinen? Eller hvad? Ja, det er indberettet egen Ja, mm. som en mulig øh, ja. bivirkning. Mm. Ved, du, ved I, har I fået nogen besked om, hvor det er indberettet hen, og har I fået en nogen kvittering for det? Ja, det, men altså, der, de, de skynder sig virkelig langsomt med at øh, behandle de her indberetninger, er mit indtryk. Det er også det, jeg faktisk hører, øh, at, at der kommer faktisk ikke nogen form for kvittering tilbage. Øh, eller nogen mm -hmm. form for, for dataindsamling, videre dataindsamling for dem, der har indberettet noget. Mm. Øhm, har I indmeldt, altså har I klædes, øh, indmeldt indmeldte som en, en patient, altså erstatningssag? Jeg faktisk ikke, Jeg mener ikke, at den er indgivet endnu. Jeg kan se øh, på. De grupper, vi er i, og det er jo ret øh, besværligt sådan set at finde grupper, som ikke er inficeret af troldehæren fra undergrunden, øh, antivakts her ikke. Øh, men øh, men de, der er nogen, som er sådan ret gode øh, i til at holde justits, øh, og som jo er ret vigtige, fordi øh, at, at de her mennesker, som er ramt, øh, kan øh, udveksle erfaringer. og Øh, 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 del viden og, og hvad de hører fra deres læger og så videre øh, og altså desværre så øh, er der virkelig få af dem der, der er dem der har søgt erstatning og så videre som får det og det er jo også ret nemt for øh, myndigheder der vil jeg bare sige at øh, sundhedsmyndighederne de har alle kasketter på ikke øh, de har det politiske, de udstikker den politiske retningslinje, hvad I skal lade ja, sig vaccinere, de modtager anmeldelserne, de udreder dem, det de udbetaler erstatning og så De har alle kasketter på. Jeg kan slet ikke forestille mig altså, sige, et, et retssamfund, hvor at man sætter den samme myndighed til at ha, have alle funktioner. Mm. Øhm, det, det, det er helt mærkeligt, men mange af dem, altså de, de får afslag. Ja, ja. Nej, jeg har læst nogle få, der har fået det godkendt. men altså, man modtager en vaccine få dage senere, så bryder hele system sammen i eller andet omfang, og man kan ikke stå på benene, og man er svimmel, og efterfølgende er, helt, altså, er ens helbredssystem helt anderledes. Ja, det kunne da være en tilfældighed. Ja, det er jo det, det der jo, så altså... i, i mange tilfælde åbenbart går hen og, og bliver dømt. Ikke? Og det er, jeg havde en lang snak med Signe Jensen, som sidder for forbrugerrepræsentant fra Forbrugerrådet Tænk, i øh, ankenævnet for patientklager. Så, så hun sidder sådan i det sidste instans, hvor man kommer hen, hvis det er, at man som patient har oplevet en, en nyopstået sygdom efter vaccine. Det bliver indberettet øh, af en læge som er til lægemiddelstyrelse, men også at der bliver søgt om øh, erstatning. Øh, ja, så bliver det i første instans behandlet ved et udvalg. Hvis det så bliver afvist, men så kan man anke, og så ender man hos Sine Jensen der, som, som sidder som borgernes repræsentant i det her udvalg. Og hun redegiver sådan set meget fint for, hvad er det hele det der forløb, man skal igennem, og så, hvad det er for en jungle fordi der er faktisk mange forskellige indgange ind i det her. Men også for, at det, der er øh, i sidste ende sker ved sådan ankenævn, det er jo, at der bliver sendt øh, en rapport, eller hvad skal man sige, øh, erstatningsansøgningen øh, bliver sendt ud til en, øh, en læge, der skal så komme med en udtalelse, en ekspertudtalelse. Og i den fase, der, der ser man slet ikke... Øh, den patient, det nu drejer sig om. Øh, så det, ja, der begyndte jeg i hvert fald selv at sidde og tænke, det var sgu lidt underligt, at, at man ikke engang får lov at fremlægge sin sag i mm. den situation, men der skal sidde en eller anden, som man faktisk ikke her har helt fod på, hvordan er udvalgt øh, til, at der skal sidde og gennemlæse en sag og vurdere, om det nu er sandsynligt eller ej, at det her kunne være en vaccineskade. Og i den vurdering, der indgår simpelthen som jeg forstår det meget håndfast, om der sådan er publiceret noget videnskab, der entydigt peger på, at vaccine X kan give øh, sygdom Y. Mm. Øhm. Og med mindre der ligger, ligger sådan en, ja. en videnskabelig dokumentation, så, så vil det overvejende lyde fra de her eksperter, at så er der jo ikke noget, der dokumenterer, at det kunne skyldes vaccinen. Og så kigger man på, hvad er aldersgruppen? Hvad er der ellers af sygdomme i de her aldersgrupper? Jamen, kunne man øh, som en, en voksen dansker opleve at få nyopstået svimmelhed? Ja, det kunne man jo godt. Altså, det er jo hørt før, at nogen får svimmelhed og så øh, lander, lander dommen, øh, som jeg forstår det, altså øh, stort set, altså man kan sige, de eneste ting, som jeg har forstået, der indtil videre giver erstatning i forhold til covid-19, det er de her nyopståede blod, altså helt specielle blodpropper, som vi så efter 18 vaccinerne, hvor man på en og samme gang får blodpropper over det hele i kroppen, og samtidig meget tyndt blod og, og, og blødninger. Altså, så, sådan, altså Det fik jo et helt sit eget navn, fordi det var så nyt et fænomen, at man ikke havde set det før. Øh, og der var et par dødsfald øh, i Danmark, som mm. blev, blev tilskrevet der, som jeg også har forstået har, har lidt til erstatning. Øh, og så er det de her myokarditter, tror jeg, vi nu vil begynde at se, fordi der også videnskabeligt er etableret en sammenhæng mellem vaccinen og myokarditerne. Mm men selv der kan man måske godt være et tvivl om, hvis man er i en aldersgruppe, der... Ja, og det der med er midt en pandemi og så videre, ikke? Altså, Præcis, der vil man ja. sagtens kunne som system ligesom, øh, bare frelægge sig ansvaret. Og jeg vil bare sige, altså, jeg har det sådan her... Øh, statsministeren øh, etablerede et ekstremt forsigtighedsprincip, som gjorde, at man øh, ligesom havde ret til at lukke alle mennesker ind i, i, længere perioder i over to år. Der er ikke noget ekstrem forsigtighedsprincip med, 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 den her øh, vaccination på trods af, at det for MRNA-vaccineres vedkommende jo er en relativ ny teknologi, på trods af, at man kun havde en for for forhåndsgodkendelse, på trods af, at det var altså, så bredt administreret, og på trods af, at alle under 50 havde en relativt lille risiko. Og, og, og jeg kan altså, jeg simpelthen ikke, ikke forstå, at man ikke tager sin egen befolkning selvbred så seriøst, og sit eget ansvar så seriøst, at man gør det her med altså, fuld øh, spot på mulige risici. Altså jeg simpelthen, jeg synes, det er... men jeg synes, det er... Jeg, jeg, jeg så faktisk, jeg synes, det er så skandaløst. Altså, jeg er faktisk lidt rystet over det. Jeg, jeg, jeg tænkte... Altså, dengang, det, det er sådan lidt urelateret, dengang øh, vi gik ind i Irak, øh, jeg har jo kigget på politik i mange år, Øhm, og vi var, var, var uinteresseret i, hvad det kostede af menneskeliv, det der, øh, så tænker jeg, at ja, vi er jo også bare racister. <laughs> altså det er jo også bare, fordi de mennesker i Mellemøsten, og det er nok derfor, at vi er skidelig glade. Øhm, og at man siger, det politisk er alt for vigtigt, øh, det her projekt til, at man vil have et eller andet, der sidder på det, altså et eller andet plet, der sidder på det. Øh, må jeg sige, at, at magten øh, over de her to år, øh, har også været, Æh, meget, meget ligeglade med omkostningerne. Og det er ikke værd så øh, de bivirkninger, der er kommet øh, ved vaccination. Æh, det er værd så de, øh, den helbredspåvirkning. Æh, det har været at lukke børn inden i så lang tid. Æh, det er værd så de økonomiske omkostninger. Det er værd så de relaterede omkostninger. Vi bare se øh, en galopperende inflation. ikke Det er altså ikke kun Ukraine. Vel? Æh, altså, magten har været ekstremt unysgerrig på, øh, hvad de forskellige tiltag vil have af afledte effekter. Du må have gjort dig nogle tanker om, hvorfor, hvorfor er det, at man ligesom ikke har spotlight på, at når vi nu anbefaler vaccination, og når vi faktisk ikke tvinger folk til det, men i hvert fald lægger et, et, et vældig Stærlig stort pres. pres på dem, mm. øh, øh, også sådan retorisk i forhold til, hvad man er for en, hvis man ikke lader sig vaccinere ja. osv., hvad er det så, der, der gør, at man ikke tager hånd bedre hånd om de folk, der så får nyopstået sygdomme? Det er politik. Og hvorfor? Jamen det er politik. Det er. Øh, altså, det, er jo de, det er jo det, der ligesom øh, i, til altid har øh, styret øh, samfundsudviklingen. Det er stolthed og fordom. Det er øh, det er energi, det er. Øh, det er lemmingeffekter, Det er. Men hvad vil det koste? Altså hvad vil det koste at sige vi? Jamen det vil koste vi... lederskab. Det tror jeg. Det man. vil koste ægte lederskab. Og det er noget andet end politik. Og sige, altså at nu har vi vi har lagt pres på jer, det ved vi godt, for at I skulle lade vaccinere, men vi vil også sørge for, at vi tager så godt hånd om alle, der mener, at de har nyopstået sygdom efter vaccination, selvfølgelig inden for en rimelighedsbetragtning. altså, men at vi vil tage lad komme den, der mener sig vaccineskade, til gode. hvad er det for en den, som jeg tænker, som du tænker, det vil være den rigtige måde at reagere på. Hvad er det, Jamen, det der forhindrer? Hvad, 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 hvad vil det koste myndighederne for eksempel? At, det vil det koste at... myndighederne, inden de. Altså, jeg, jeg synes jo, at den, det, der sker lige nu, det koster sundhedsmyndighederne på troværdighed. Altså øh, i et omfang, så jeg næsten ikke øh, tør at tænke på, hvad der sker næste gang, der kommer en eller anden pandemi. Og det er ikke kun folk, der ikke er blevet vaccineret 10 procent. Det er øh, alle de børneforældre, altså forældre til børn mellem 5 og 11, som ikke lod deres børn vaccinere, da myndighederne sagde, at det skal ikke gøre mere end halvdelen. Det er alle dem, der ikke fik tredje stik. 1,3 million. Øh, det er altså de 30 procent forældre til børn, der ikke lod deres børn vaccineret osv. Og der er det masser, der har lavet sig presse til at blive vaccineret to-tre stik, og som har enten været syge efterfølgende, eller ikke haft det godt nogle dage, eller bare ikke rigtig synes, at det var en fed ting. Altså, den, der er en giga omkostning på troværdighed hos sundhedsmyndighederne, som jeg tror, de fuldstændig undervurderer. De undervurderer også, hvor meget folk kan tænke selv, og det er sådan noget levn fra fortiden. Det er sådan noget, dengang at man havde, i et landsbysamfund havde lægen, og så havde man øh, overlæger Andersen ikke? og præsten. Altså, der, dengang der, der synes lægen, det var fint at tale fuldstændig ned øh, til, til lillefru Røde Jensen, ikke? Men altså, og den, den holdning til patienten er der stadigvæk i sundhedsvæsenet. Og jeg vil sige, at Sundhedsstyrelsen er et primært eksempel på, øh, at man kan tale øh, altså, til folk, som om de var kvæg, altså idioter, ikke? Altså den der informationskampagne, de har kørt, altså at, at den består ikke af altså, det de mest elementære tjek øh, for god kommunikation. Men altså, det, det er de to ting. Jeg tror simpelthen, at de tænker, at der er mindre omkostninger lige nu, ved at køre videre og bare ignorere det her, end der er, end der er omkostning ved at anerkende, at, at ja, der er altså nogle. Jeg ved ikke, hvor mange det er. Det kan være 1000, det kan være 2000, det kan være 5, 10, 15.000, øh, det kan være 50.000, det kan være de der 70.000, som har indberettet øh, skader. Det kan også bare være kvinder, som, øh, ikke har, som har været med været i pause i 2-3 år, og lige pludselig har fået demonstrationen igen. Altså, sådan nogle mærkelige ting, som, som man ikke øh, ligesom kan Men altså anerkende, at det forekommer i, øh, i en eller anden omfang, det tror jeg simpelthen, de kan tåle. Det tror ikke, de kan overskue. Og det er politik, og det er stolthed, og det er, øh, og, det, og det, er alt andet end lederskab. Men jeg tror simpelthen, at de har lavet en cost-benefit-analyse og ikke kan overskue andet end det, de gør. Så det er et eller andet med, at nu har vi sagt af med vaccinerne, og vi har faktisk også stået og sagt, at de er sikre. de har stået øh, igen og igen og ja. afvist, at der er langvarige bivirkninger. Mm. Og det er jo, at det har Lægemiddelstyrelsen gjort. Mm. Altså med, med okay, jeg er også skide sur, ikke? men altså med knap 70.000 indberettede bivirkninger, så står Lægemiddelstyrelsen og sige, masser af bevis for, at det her er altså ikke kun to dage eller et eller andet, en lille ømhed på overarmen. Altså, der er mange, som har regeret langt voldsommere. Med den, med, med, den, øh, med den, viden, så står de fandme på et pressemøde i Lægemiddelstyrelsen og siger, at de ikke har observeret langvarige bivirkninger. Mm. Det er simpelthen så infamt. Altså. Ja, det og det er, vi. jeg vil påstå, at det jo bare er løgn. Altså. Ellers så er det bevidst ikke viden. Ja, ja, der er jo i hvert fald rigtig mange mennesker, som oplever de her langveje bivirkninger, for hvem det må være en kæmpe hån at kæmpe høre hån. det her. Altså tænk, ja. tænk at betale halvdelen af sin indkomst, altså betale ja. topskat i overvis øh, til det her samfund, og så blive altså vender det samfund sig om og bare tyrer en under, ned under bussen på den måde. Det, altså jeg synes, det er altså Det der også er lidt tankevækkende i det her, det, det, altså man kan sige, der er de økonomiske omkostninger, og så er der tillidsomkostningerne, ikke? Mm. Og, og jeg tænker jo egentlig, at de økonomiske omkostninger ville ikke være kæmpestore. Altså, vi, vi snakker ikke om det, hele den danske befolkning, der skal have en kæmpe øh, tjek eller sådan noget, men altså, afhængig af hvor mange det nu er, og afhængig af hvor, hvor skadet man er, så, vil, så, så tænker jeg jo ikke, at, at vi ikke, i hvert fald ikke under alle omstændigheder, ikke også havde et moralsk ansvar for at give den form for erstatning. Men så er der den her omdømmemæssige øh, omkostning, mm. ikke med, at vi har anbefalet vaccinerne, og det vil være en retræte eller et, et nederlag måske, og fra myndighederne sidder og siger, okay, det var måske ikke alle, der skulle have haft de her vacciner, eller i hvert fald så mange af dem, eller hvad det nu måtte være. Øhm, så, så, så der er de her øh, omkostninger, som, som, som man et eller andet sted, som det er det jo, din fortolkning er, myndighederne har kigget ud over landskabet og sagt, det er sgu bedst for os øh, og for vores troværdighed, at vi holder fast i den her med, at vaccinerne var sikre, og der var ikke langtidsbivirkninger. Uanset, at der altså er en, en række mennesker, som føler, at de har, øh, er blevet alvorligt syge i tilknytning til vaccinationen. Mm. Øhm, men det, det er myndighederne på mm. den ene side set. Så er der en stor del af befolkningen, tror jeg egentlig også, som øh, er mit, mit indtryk, som har sådan købt ind på den historie, at vaccinerne er sikre, de var vigtige for os alle sammen, som også i en eller anden grad vender sig mod dem, der er vaccineskade. Jeg har selv deltaget mm. i en artikel med et interview med en, med en fyr, som oplevede vaccineskader, som faktisk oplevede, at han kunne ikke snakke med folk Nej. om det, fordi de stemplet ham ja. som en antivakser ja, eller en ja øh, så, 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 så hvad er det der sker ja men det er jo altså der er jo der er jo opstået sådan en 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 promyndighedsfanatisme i denne her øh, pandemi som er ret, øh, ret interessant ikke? Altså, og der er, øh, der er det jo blevet undervejs øh, nærmest øh, så den socialt kriminaliserede spørgsmålstegn ved af anbefalingerne fra øh, regeringen og, og sundhedsstyrelsen og sundhedsmyndighederne. Altså øh, en, en kan man sige en som, som har været, et, synes jeg, som øh, rent sociologisk politisk super interessant. Øhm, og, og der er der altså sådan et øh, og særligt på de sociale medier sådan et øh, citizens police call, ikke, som øh, som kører virkelig hårdt på. Øh, og det er jo noget med, at hvis, øh, hvis, hvis man har oplevet øh, helbredsmæssigt en negativ følger af vaccination, jamen så er det formentlig forkert. Mm. Øh, altså det er sådan noget med at ligesom tage, gaslighte øh, de her mennesker, der er, der er blevet skadet. Ikke? Øh, og det er jo øh, altså, fuldt ud lige så øh, nedværdigende og... Fratagende af værdighed øh, til de her mennesker, øh, som det er øh, de der anti der kommer fra undergrunden, brølende med alt muligt snak om World Economic Forum og <laughs> Bill Gates Jo, men de kommer og også, også med Told You So, ikke? Ja, altså, ja præcis. De ja. kommer jo med den modsatte, og du mm. er også bare en kæmpe idiot, ikke? Altså, <laughs> ja, så man fordi, står bare i krydsfættet. Ja, fordi det, det her, det er, altså Bill Gates er inde i blodet på dig, ikke? Ja, ja, ja. Så man står i det der krydsfelt mellem altså myndigheder, som, som man ikke føler, øh, anerkender overhovedet, at der er et problem, og så en stor del af befolkningen, som siger, at ja. der er ikke noget problem, fordi det siger myndighederne, og så er der mm. en mindre gruppe af befolkningen, som siger, at du er også en idiot, fordi du tog de, fordi du tog de her vacciner. Fordi altså, de jeg, er... synes, jeg synes faktisk, at nu, nu er der nogen på Facebook og især social, altså sociale medier, som er ret vilde, øh, vil jeg sige. Jeg har også været med, med nogle af dem. Men når jeg går rundt og snakker med folk ude i livet, så synes jeg, at folk har en langt mere nuanceret holdning til det her. Og, og altså, jeg, Der er jo mange, som ikke har oplevet nogen reaktioner. Så er der er jo altså folk, der har oplevet reaktioner, men ikke langvarige reaktioner. Altså, sen som i morges talte jeg med to, som. Hvor den ene sagde, at han havde været sådan sløg i, i tre måneder. Altså det jo ikke en kort vej bevirkning vel. Øh, og den anden sagde, at han havde haft det rigtig dårligt. Altså så, så, øh, i kortere tid, ikke men altså jeg havde været stik imod at skulle øh, vaccineres. Ja. Men havde ladet sig presse til det. Og jeg har det sådan, der er jo nogle grundlæggende øh, lægelige principper her, der er ret meget på spil synes jeg, og som i høj grad bliver nødt til at blive genbesøgt før en eventuel runde, jeg ved ikke hvad det bliver her til efteråret. Og det ene princip, det er det, at vi jo selvfølgelig bliver nødt til at acceptere, at patienten er herre i egen krop, og patienten suverænt tager stilling til, hvad der skal ind i den krop denne her, øh, altså det her ekstreme pres øh, på folk, helt, altså allermest ekstremt udmyndtet i Østrig, hvor man sendte folk hjem i hus og der ville smide dem i fængsel for ikke at blive vaccineret, i noget, som jeg kun kan fortolke som ren populisme, simpelthen. for øh, det havde ikke rigtig nogen effekt på smittetallene, nemlig. Øh, men, men, altså... Øh, det der, det ekstreme pres, det er uforenligt med det princip om, at man suverænt tager stilling og som, som patient også er øh, selvfølgelig øh, i stand til at sige nej tak til behandling. Det er det fundamentale princip. Det har understøttet alt sundhedsvæsenet siden 2. verdenskrig. Det skal blive ved med at understøtte sundhedsvæsenet, fordi vi er ikke øh, kvæg i en stald. Og det, altså, det står faktisk også i UNESCO's øh, regler for bioetik, står i Ikke paragraf 15, mener mm. jeg, ikke? Jeg er okay. jurist jo. <laughs> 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 Men og det er det ene. Det andet, det er at man jo simpelthen skal lave en akut opvejning af, hvad er fordele og ulemper. Man skal ikke vaccinere, hvis der er flere ulemper ved vaccinen for en given befolkningsgruppe. Så altså, kan man ikke tage hele befolkningen fra 5 til 95 eller 100. Altså, når man bliver nødt til at tage de enkelte. Jeg, jeg er ikke læge, men det er sådan, som min fornemmelse siger. Man kan ikke, man kan ikke bare sige, at, at, at alle har en eller anden. Øh, risiko, som er uniform, det ved vi jo godt, er forkert. Og derfor bliver øh, vaccinens øh, indbygget risici nødt til at blive vejet op mod de risici, der er ved infektion, som under omstændigheder kommer, øh, øh, i alle befolkningsgrupper for sig. Mm. Øh, jeg, jeg, synes, det er, altså, jeg synes, det er faktisk øh, ret rystende, at man ikke har taget den øh, side. Øh, er det mere alvorligt specifikt øh, jo ret vanvittigt at gå ud og anbefale vaccination af børn fra 5 til 11, på et tidspunkt, hvor man klart må konstatere, at vaccinen på ingen måde bremser smitten. Ja, fordi det var jo det, der var overvejelsen i starten. Det var, at man havde store forhåbninger til, at man ville begrænse risikoen, den enkelte risiko for at smitte videre ja. øh, med vaccinerne. Men det viste sig jo netop, som du siger, at ja, på det tidspunkt, hvor man indførte det til børn, der var Her det ikke Ja, da de startede der omkring jul, ikke? eller når det var. Altså, der var det, det var fuldstændig åbenbart, at vaccinen ikke havde nogen smittebegrænsende effekt på omikronvarianten. Altså, jeg, jeg kan slet ikke forstå, at man går i gang med at sige, at nu skal alle børn, mange af dem havde øret, allerede haft mm. øh, smitten, øh, skal de alle sammen vaccineres for at beskytte deres mødre og fædre og søskende eller legekammerater og, og bedsteforældre osv. Og Kommunikationen har jeg kaldt pervers øh, i Berlingske, og det står jeg ved. Øhm, altså, det er de der reklamer til familier øh, lejret ind i, på YouTube og andre steder, hvor børn kan se dem, hvor der sidder små børn og siger, at de skal passe på deres bedste forældre og forældre. Altså, en perversitet. Ikke sådan, staten skal kommunikere til børnene. Børnene skal jo ikke passe på deres forældre. Det er forældrene, der skal passe på dem. Har der nogensinde historisk set været nogen, det ved du sikkert bedre end mig, nogen situation, hvor, hvor man kan sige, at en myndighed har lavet en retræte? Altså, vil, og, og vil den, hvad, hvad vil der ske nu, hvis sundhedsmyndighederne gik ud og sagde, at vi var nok for langt frem i skolen med de der vacciner, vi skulle nok have øh, ventet lidt? Øh, altså, er det, er det historisk set sket og kunne det ske? Ja, men nu, nu er du jo, du er jo professor, ikke Christine? Men altså, ja, det er jo sket før, at man har Altså, der er jo masser af lægemidler, som er blevet taget af igen, ikke? Mm. Jeg har selv øh, faktisk tidligere engang taget sådan en behandlingsdose af Laiyam, mm. som er et med LA medicin et sted i Tanzania. <laughs> du er øh, på et tog, er du sindssyg, jeg var syg. Jeg var syg. <laughs> og det er jo sådan, at der er jo mange, der har taget profilaktisk, altså sådan forebyggende Laiyam, så, øh, når de var i, rundt omkring i trupperne, og... Øh, det, er, altså, det kan man blive ret mm. sindssyg af også, mm. ikke? Altså, jeg havde bare ja. sådan en kollaps, øh, FSC. jeg kunne ikke snakke, og jeg lå bare savlet og sådan noget. Jeg det var så værdligt. <laughs> men, men på sådan et tog, det var virkelig frygteligt. Øh, men øh, det blev jo taget af, mm. ikke? Ja, ja, det er produkt. rigtigt. Ja. Altså, der, der er var masser af ja. eksempler. Ja. Altså, på vacciner ved du jo selv også, at ja, efter svininfluenzaen, så gik der jo fem, måneder, øh, fem år, før man lavede sammenhængen mellem de her unges øh, narkolepsi og så øh, deres vaccination øh, med, med den øh, vaccine, der var under den. Øh, og oh, jo også hurtigt hastigt, hastigt produceret. ikke? Ja. Øhm, og, altså, jeg, og jeg vil sige, jeg, jeg kan ikke se noget i historien, øh, som ikke understøtter, at man skal være øh, meget omhyggelig med. Øh, og undersøge virkningerne af lægemidler, før man øh, smider det i hovedet på folk, mm. eller ind i kroppen på folk. Mm. Jamen, du har jo ret i, der har været ting, der er blevet trukket tilbage. Jeg tror bare, at jeg også tænker, at det her det er så massiv en opfordring, ikke altså og udrulning af et program. Så mm. det ville være selvfølgelig en retræte, men, men det, som jeg, jeg spørger dig, eller tænker på, det er, hvor du det, jeg hører dig sige, det er, at det vil alligevel øge tilliden, tror du, hvis det var, ja, men på at nuværende man, et tidspunkt, ja. der, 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 der synes jeg, at det er damage control. Altså, der, mm. det, er, altså, det er jo det er måske min egen, mit eget univers. Øh, altså, der, som du siger, der er mange, der ser, om vi er kommet godt igennem det. Mm. Og altså, se på Sverige. Puha. Og altså, se på de andre. Og sådan, se på øh, Sydeuropa. Og, altså, der, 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 er mange, der har... Øh, ligesom kopieret op i hovedet den retorik, der er kommet på pressemøderne. Øh. Og det er jo godt for regeringen. Men jeg tror også, at der er mange, som... Altså, man skal ikke have særlig meget bullshit-detektor indbygget op i hovedet, før at man har haft en lidt loren fornemmelse ved hele det her forløb, tror jeg. Og den, den er derude. Og derfor synes jeg, fra Sundhedsmyndighedens side, at det er et spørgsmål om at forsøge at genvinde troværdighed ved at lige stramme op der, hvor det, hvor det hænger. Ikke? Og, altså... Men så potentielt tab den, er det det, de sidder og bekymrer sig for? Potentielt tab den fra, fra, dem, der nu har, ligesom synes, at Sundhedsstyrelsen har, har, har gjort rigtigt i alle forhold? Um... Nej, nej, fordi jeg, jeg tror ikke, altså jeg tror kun Sundhedsstyrelsen vandt ved for eksempel i starten at sige, at vi har altså det her signal på AstraZeneca, mm. altså der er folk, ja. der Øh, oplever den her øh, ting. Det tror jeg egentlig sådan set øh, man øh, man kun vant ved. Mm. Og jeg tror også at man som øh, borger har en en klar øh, forståelse for at øh, vi står i øh, et nyt territorie og vi ved ikke, øh, altså vi ved vi ved ikke præcis dødelighed og risici og alt muligt, og vi, øh, vi prøver så godt vi kan og så videre. Det tror jeg faktisk at der var en meget stor forståelse og rummelighed omkring. Øh, men men der hvor der er jo altså, hvor man begynder ligesom at, øh, at, mangle en forståelse, det er, at når myndighederne kun kan ligesom kommunikere sådan noget babysprog til en, vaccinerne bliver testet og, altså, mange gange, ikke? <laughs> og, og, hver eneste gang, at man ligesom løfter et øjenbryn, altså for min vedkommende, jeg har ikke kunnet løfte et øjenbryn på nogen social platform, uden at der var en henvisning til Sundhedsstyrelsen til et eller andet, som i de fleste tilfælde var fuldkommen irrelevant. Øhm, så når man, når man bliver udsat for øh, denne her øh, miskommunikation, <laughs> misinformation i, i vidt omfang, øh, så, øh, så, så så begynder det jo at have øh, en, en række omkostninger, tænker jeg. Altså, jeg, jeg øh, øh, og, og den, øh, hvis jeg var sundhedsstyrelsen, så ville jeg simpelthen øh, gå langt mere offensivt til værks gå ud og kortlægge de der menstruationsforstyrrelser. Finde ud af, hvorfor det er. Det nytter jo ikke noget, at det kun er Norge og England og andre steder, som kan finde ud af at tage kvinder alvorligt. Altså, hvorfor skal det være, at Sundhedsstyrelsen er altså, ligesom den spanske bispekonference, ikke? Den katolske kirke, som er det, altså, langt mest, det mest kvindefjendske sted nærmest på det europæiske kontinent. Altså, det nytter jo ikke noget. Tag folk alvorligt. Altså, øh, hvorfor er det, at vi ikke kan finde ud af, at altså, det, jeg fik en henvendelse fra en læge, som sendte mig øh, noget, de havde fået i praksis, øh, som var øh, Sundhedsstyrelsens skrivelse, som sagde, at I må endelig ikke henvise øh, folk, der, har, der lider af bivirkninger, til sindfølgecentrene. For vi har ikke rigtig taget stilling til, hvad der skal ske med dem endnu. Altså, det her det er over et år efter, at man udryller roller, de her vacciner, for mange udkommende har de været sygemeldt et år, æ, og, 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 og sundhedsstyrelsen har ikke fucking taget. Jeg bliver, jeg, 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 altså jeg har lyst til, at, altså jeg har lyst til at <tøvendig> brænde hele verden ned og på ikke? Altså, de har ikke taget stilling til, hvad de vil gøre ja, ja. med de her eventuelle mm. æ, bivirkninger. Altså skam må de få, <lød> må, må skam hvile på dem i altså, resten af deres liv. Det der ville være fornuftigt, det var at oprette øh, sammen med de her senfølgecentre, centre som dokumenterer, opsporer, undersøger dem som, er, som lider øh, af, af de her langvarige bivirkninger for øh, for eksempel at kunne bruge de erfaringer før man ruller endnu en omgang mRNA vacciner ud i befolkningen. Altså det vil være, måske, den ansvarlige den ansvarlige måde at gå til tingene på. Tænker jeg. Anne-Sofie, du har sagt det. et meget klart og tydeligt budskab til myndighederne her. Jeg tror, vi stopper der og lader den stå med et ordentligt bag efter. Tusind tak, fordi du kom og var med her i podcasten. Jurist, journalist og forfatter Anne-Sofie Allop. Tak. Du har lyttet til Vaccine Curious. Dit vært var Christine Stappel Ben, professor i global sundhed ved Syddansk Universitet. Tak, fordi du lyttede med.